Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, goddag. Hvad hedder du? Jeg hedder Jette Skive. Jeg er rådmand for Sundhed og Omsorg, Aarhus Kommune. Hvad er jeres handicappolitik? Jamen, vi har jo først handicappolitik, når at folk de bliver pensioneret, altså 65 år. Okay. Så overgår de til Sundhed og Omsorg. Og der skal vi jo selvfølgelig sørge for at følge op på, at de ikke får det ringer, fordi de har fødselsdag. Så vi skal i hvert fald have som minimum samme standard, som de har den tid, hvor de har været i sociale forhold og beskæftigelse. Okay, hvad er jeres syn på frivillighed og borgerskab? Altså frivillighed, det har vi. Vi har 3.000 frivillige, der arbejder hver dag for os i Sundhed og Omsorg. Og for mit forhold til frivillige, det er, at så lang tid de frivillige de vil være med, og så langt de vil gå, så er det dem, der bestemmer, hvordan det hele det skal være. Det er dem, der siger fra, når de ikke vil mere. Og det, de ikke vil, altså hvis de vil for eksempel med personlig pleje og sådan noget, altså det er de frivillige, der bestemmer og siger fra, nej, det der, det kan jeg ikke være med til. Okay. Hvad laver du i din fritid? Politik. Så er det så kort, kan det skrives. Siges, jeg har politik som rådmand har, men næsten ingen fritid. Og den korte fritid, jeg har, det hygger jeg om mine børnebørn, alt det, jeg lige kan. Mange tak for det. Selv tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.